Hallo? Ja, hej. Du taler med Victor Let fra Hjerte Forsikring. Goddag. Jeg vil høre, om du er interesseret i at købe en forsikring. Du har en. Ja, så er det dumt, jeg ringer til dig. Ja? Nej, så sletter jeg dig i systemet igen. Ja. Okay, ja, det ved jeg ikke, hvorfor du står, men det gør du. Så er du væk. Nej, vi ringer aldrig igen. Det er godt. Hej. Der er nogle af dem, de har allerede i forvejen.